sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag skal det handle om spørgsmål eller typiske ting, som dansere rigtig ofte bliver spurgt om. Jeg er jo selv danser, og derfor føler jeg, at jeg måske rigtig meget kan relatere til den her video. Og det håber jeg også, at der er nogle af jer derude, der kan, fordi ellers er det bare en lille smule mærkeligt, det her. Jeg har skrevet nogle spørgsmål ned, som jeg rigtig godt kunne tænke mig sådan at prøve at svare på ved at opføre mig lidt åndssvagt foran kameraet, ligesom jeg altid gør. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at lave den her video. Jeg har fået en ny baggrund. Lyset kører. Alt er perfekt. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. I den her lille fine bog har jeg skrevet 8 spørgsmål ned, tror jeg, til hvordan det kan være at være danser. Så dem synes jeg bare, at vi skal få stillet. Er du en danser? Er du så ikke mega smidig? Står du nogensinde stille? Spiser du overhovedet noget? Jeg mener, er du ikke mega sund og bare kun til grøntsager og frugt? Kan du tælle til andet end 8? Okay, så er der nogen, der kan fortælle mig, hvor mange stjerner de ser her? Jasmine? Mig? Men det kan jeg da godt. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er sikkert korrekt. Ha' en god time. Hvor mange drejninger kan du lave i træk? Gør det aldrig ondt på dig? Jeg mener, I vrider jer rundt og smider jer ned på gulvet og står på hovedet og går op på tær og laver breakdance og tager jeres ben umenneskeligt højt op. Danseskade. Dans er det ikke en sport, er det? Hej alle sammen, skide godt at se jer. Jeg synes lige, at vi skal få varmet jer ekstra godt op, inden vi går i gang med at danse. Så jeg tænker bare ned og give mig 20, og så tager vi den derfra. Okay, okay. Jeg ved godt, at I lige har danset 180.000 milliarder 13.200 gange, men I vil så gerne, skal vi ikke lige tage den en gang til.
Sidste gang, jeg lover det. Skal vi ikke lige tage den sidste gang, hvor I giver den alt, hvad I har? Bare giv mig alt, hvad I har. Skide godt, venner. Tag lige en tår vand, og så tager vi den en aller sidste gang. Jeg lover det sidste gang nu. Husk lige at strække ud. Jeg tror lige, vi tager lige en stræk ud sammen, fordi så sikrer jeg mig, at I alle sammen gør det inden. Det var alle de spørgsmål, jeg havde i dag. Jeg håber selvfølgelig, at I forstår, at det her er totalt for sjov. Og det er den her slags spørgsmål, som man nogle gange får som danser. Men jeg håber i hvert fald, at I kunne lide den her slags video. Jeg synes, de er mega sjove at filme, og jeg synes også selv, de er mega sjove at se. Så hvis I kunne tænke jer at se mere af den her slags, så må I rigtig gerne give den et like. Så må I også meget gerne subscribe. Det vil gøre mig helt vildt glad. Helt ind i hjertet. I må gerne følge mig på min Instagram. Jeg føler virkelig, at mit Instagram-game har været totalt oppe at køre her på det seneste. Og så er der ikke så meget andet at sige, end jeg glæder mig rigtig, rigtig, rigtig meget til at se jer igen i min næste video. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Hej hej.